Nej, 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 nej! Goddag! Den slags overraskelser kan jeg godt lide. Seriøst, hvor er jeg? Er jeg stadig Rileys hoved, eller drømmer jeg? Åh, jubi! Jeg kan dårligt styre min begejstring. Ekspresspost! Jeg er bare nødt til at ændre stil, hvis jeg vil videre her. Hver følelse har et specielt move, som kun den kan udføre. Glæde er fuld af håb og let til bens. Hun kan glide over store afstande med lethed. Jeg vil bede dig om at holde dig væk. Er? Ja, ja! Jeg klarer det. Ikke okay. Ugh, stop det. Er jeg tilbage? Ugh, sært. Jeg kan svæve gennem luften både oppe af min egen kækhed. Jeg får drømmen til at gå i opfyldelse. Se bare her. Vi nærmer os. Jeg ved det bare. Hvor er det spændende. Seriøst? Jeg er totalt på. Jeg tager den her. Wow! Wow! Jeg kan udrette mirakler. Hvem kunne tænke sådan en ny stil? Åh ja, det klarer jeg. Flipper ud, flipper ud, flipper ud! Ah!
Og det var det. Hvad sker der her? Ingen far kan indhente mig. Hvad det end var, der skete, vil jeg ikke have, det sker igen. Er vi enige om det? Når først du ser, hvad jeg kan udrette, så tror du, du lever i en drøm. Det er bare en idé, Per. Ja, den gjorde mig utrolig nok forskrækket. Efter det her tror jeg ikke, jeg vil blive så trist, når en af Rileys sokker bliver væk. Jeg får drømmen til at gå i opfyldelse. Se bare her! Lava! Det kunne lige så godt være linoleum! Okay, så det virkede. Det der, mine hejs, skulle være op og køre nu. Jeg kunne hoppe af glæde. Hvem skal jeg råbe af for at få en landingsplads til den her tingest? Det var den mest traumatiske oplevelse i hele mit liv. Ad, hvor den lava hører mig. Kom nu, venner. Vi er ikke færdige endnu. Lad os tage dig ud igen. Hvad hvis vi bare skifter tilbage til Killingekanalen? Hvem siger, det ikke er godt for Riley? Vi ved ikke, om det vil ordne det. For farligt. Kom. Vi må se at komme tilbage. Rileys fantasi er ude af kontrol, og nu ved vi, hvor problemet er. Triste? Til Mindematrix. Denne gang må vi sikre os, at det transporterer os til det rigtige sted. Fint, men I holder jeres hænder, arme og alle andre kropsdele væk fra mit ansigt. Jeg kan ikke gøre for, at stress giver mig varme fødder. Der er intet som at... Hvis nogen har brug for mig, sidder jeg og klynker helt stille for mig selv. Hvis nogen har brug for mig, sidder jeg og klynker helt stille for mig selv. Hvis nogen har brug for mig, sidder jeg og klynker helt stille for mig selv.
Lad os se at komme i sving. Jeg må holde mig beskæftiget, ellers bliver jeg overvældet og begynder at græde. Kedsomhed er så kedeligt. Hvornår kan vi komme i gang med det, vi egentlig skulle igen? Jeg må holde mig beskæftiget, ellers bliver jeg overvældet og begynder at græde. Kedsomhed er så kedeligt. Hvornår kan vi komme i gang med det, vi egentlig skulle igen? Thank you.